Kender du det, at nogle gange så føles kroppen faktisk mere som et fængsel? Det er ligesom om, uanset hvad man gør, så føles det stadigvæk ubehageligt at være i sin egen krop. Der er noget, der spænder, der er noget, der strammer, der er noget, der er uroligt, der pulserer, måske endda gør ondt. Måske hovedet har hjernetog, og vi tænker, vi er gået i stykker, der er noget galt med mig. Hvad skal jeg stille op med den her krop? Hvad skal jeg stille op med det her hoved? Det vi ikke får øje på, det er, at ofte når vores krop larmer så meget, så er det sindet, psyken, der prøver at tale igennem kroppen, og gennem de symptomer, som den skruer op for i kroppen, prøver at fortælle dig, at der er noget på spil her, noget, der ligger dybere nede i din underbevidsthed, en kodning, ofte helt tilbage fra gammel tid, fra opvækst af, som nu har sat sig fast og låst din krop og holder dit sind, dit mentale udsyn som gidsel, så verden pludselig opleves meget mere farligt og uoverskuelig, end den måske reelt er. Og her kommer vi til at føle, at vi mest af alt har lyst til at give op. Men der er altid en vej, på samme måde som jeg altid siger til mine elever og klienter, at der er aldrig noget, der nødvendigvis er kronisk, fordi alt forandrer sig i os. Det handler om at få den rette hjælp, og den rette hjælp er ikke kun samtaleterapi. Det skal altid være en hjælpeforanstaltning, der både inkluderer selvfølgelig hjernen, men i høj grad også krop og især nervesystemet, for at vi overhovedet kan finde vej tilbage til heling. Skriv Flora herunder, og så sender jeg dig noget, du kan bruge.